Halløj. Velkommen ombord på Flora. Vi har lidt lys på, skal vi ikke det? Sådan der. Ja, det er sådan, hun ser ud om læg. Der er en opholdsstue her. Kabyssen. Det var, hvad der kunne blive til. Så er der et hultoilet herinde. Og så master bedroom nede agter. Og her med 20 liters køleskuffe til champagne. Og her der har vi så teknikrummet, hvor omformer og batterierne ligger. Der er batterikapacitet til 2 døgn, hvor der ikke er lysindfald. Varmen ombord, det er jo en digital radiator, som jeg kan styre. Og så er der detaljen med USB-stik, så vores udenlandske gæster ikke skal sidde og fumle med adapter. Så har vi sikkerhedsudstyret herinde. Der har vi pulverslukker, brandtæppe og førstehjælp. Og badet. Badet er sådan en her, hvor der kan være 10 liter i. Fylder man den op med vand, enten koldt eller varmt vand, eller man kan lade den opvarme solen. Ruller den sammen, trykker på fodpumpen, til man skaber et overtryk derinde, og så har du et bad. Det kan man tage ud på fordækket. Toilettet er lidt specielt også. Det er et hultoilet. Såkaldt separationstoilet, hvor urin og fækalie bliver skilt ad. Urin leder vi ud, og fækalien bliver hernede. Og så har vi bruger vi kakaobønner, eller skallerne fra kakaobønner, for at nedbryde fremskyndingsprocessen. Der sidder en 12 volts vift inde bagved, som man kender fra computer, til at trække odøren ud. Og vi har prøvet det, og det lugter faktisk ikke. Vi har her master bedroom, hvor du kan lige gå bag mig her. Jeg har selvfølgelig sat lidt AH-riserum frem til dem. Væggene er pudset med det, der hedder American Clay, som er astma-allergigodkendt materiale. Og som er nem at reparere, hvis man får en skade. Bordpladerne her er det, man kalder Hymax, som er upcyclet materialer. Det vil sige, at man har akuilplader, man er udsat for enormt tryk, og så lavet nogle plader, som er for det første har en steril overflade og er ridset og brudsikret. Og så bliver der også lige plads til at få en venerstol ind nu, når vi bygger et dansk design. Og så synes jeg, at kombin virker fint med sacket møblerne, som er multifunktionelle. Det vil sige, at man kan bruge dem herinde, men det er også outdoor, så man kan lægge dem ud på soldækket, hvis man ønsker det. Men vi har også lidt maritimt materialer ind også. Der har vi selvfølgelig egetræ, som jeg lige synes skulle være med. Så vi har lavet sådan en organisk plank der, som er hentet her på Ærø. Og vi har lidt historie også. Det er en af de ting, der blev bjerget ud fra den gamle Eversund. Og det er de gamle ur her, som jeg er rigtig glad for. Så man kan trække op. Den passer med, at den kan køre i 2 døgn, det vil sige det samme antal timer, man kan lægge i vandet uden lysindfald. Så den er en god indikator her også. Det behøver ikke at være så digitalt det hele. Og bare lige nu. Enrique, stå. Lige præcis. Og så har vi selvfølgelig lagt visitkortene frem, så man kan se. Vinduerne er jo genbrugsvinduer fra det gamle værft, hvor vi har renoveret dem og monteret dem. Og det er jo rigtig gamle vinduer fra broen på et styrhus, som også er på en gammel færge.